Jeg kan sige, han lugter lidt som dit... Så det du vender dig og siger, Bjørn, din... rammer du det lidt? Jeg har hørt nogle steder, at elver opkaster en delikatesse, så siger det bare. Skal give mig en hestesko, bare lige... Jeg skulle lige tage forstået. Rensdyrsko. Tak. Du mærker en grøn klokke. Jeg kan mærke, at den er grøn. Du kan mærke en klokke, og jeg tænker, så kan du tage den af. Det er som om, at den er placeret der for at være gemt. Ja. Hey Bjørn! Og så fyrer han kastet mod ham. Du kan høre, som det ører, der siger... Nu pakker den op og giver den til dit. Ja. Nu har jeg 2. 2 klokker. Jeg vil gerne undersøge, om der er noget spændende nu. Og du når ikke så langt, for du hører. Lukker det kassen igen. 31 skade. Hvordan gør du 31 skade? Dræber den der hapsling, som vælter sammen på gulvet, i det du skærer kranet op på ham. Nice! Det går forresten op for mig, at ham jeg slog på, han tog 1 skade mere. Fordi vi har fået 3 proficiency. Vi er så meget videre. Goddammit. Jamen, han går efter dig. Altså. Han kritfighter. Han bider i træet i stedet for. Bjørn er jo også træet. Og hvad ligger rejser? Jeg siger ikke, de er kloge. Nej, modsat. Nej. Jeg skulle bare lige høre. Ja. Nu rejser han sig. Okay. Fordi du sagde det. Og den ved krat var død. Ja. Så er det lidt. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Kunne jeg godt. Var det en free action at tage shortbow frem? Ja. Ja. Så, og der er en, der står ved Bjørn, så ham plukker jeg. Bjørn? Altså ikke Bjørn. No. Halflingen. Vil du gøre det, mens jeg står lige foran dig, imellem målet? Ja. Og så kan det være, at de skal rykke mig lidt til siden. Nej. Herovre måske. Ja. Det er smukt. Man ved aldrig. Det kunne godt der var en naturlig etter. Hvor er det dejligt, at Bjørn står lige ved siden af. Slå noget skade. Har du ikke advantage? Jo, jeg har. Oh my god, tak. Tak, Bjørn. Det var så lidt damn. Nej, var det igen? Nej. Dobbelt op. Det skal jeg huske. Slå noget skade. Jeg gjorde det ikke med vilje. Men det er jo desværre med sneak attack, jo. Det siger du på den mindst mulige ærgerlige måde. Det er jo desværre med sneak attack, jo. Desværre. Altså, det er jo bare ærgerligt. Ærgerligt bævle, sådan at vi... Ja. Har jeg flere D6'er? Du må godt låne mig. Vil du en? Ja. Du må gerne låne mig. Det var I alt for hurtigt til at tilbyde. Og min rulle den der max. Altså, det hjælper ingenting, at jeg har en høj AC nu. Hvad for? 18. 18. Tak. Jeg prøvede ikke at ramme dig. Høj eller lav? Lav. Sikker? Ja. Er du helt sikker? Jamen, det er jo det, mindgames, han gør. Ja, jeg vil holde på den. Ja, jeg er sikker. Okay. Du tager halvskade. Fedt. Ja. Var det andet fuld skade? Nej, det var en skade. I det en pil, sådan skærer sådan lige ved låret. Og den kommer underligt sjovt op fra den retning, hvor du hørte Lilith løbe over. Så hvor meget skade tager jeg? Du sagde 18, ikke? Så 9? Ja. Jeg hørte ikke, hvor meget skade du tager. 18 kun. Så kun 9. Kan Undskyld, du rage, Bjørn. Jamie? Hvad? Kan du rage? Jo, men det er jeg ikke. Nej, det var også bare mig. Jeg brugte min bonus-action på bakskin, fordi jeg tænkte, så er jeg defensivt bedre stillet, men det hjælper ikke noget, når ens venner bare skyder på en. Og det er jo det. Det var ikke med vilje. Nej, det siger du nu. Så må du forberede dig bedre. Altså. Så er det Bjørn. Ja. Hævn. Nej, jeg står på den der dumme harfling. Ja. 14 på ham. Hvad sker der, for jeg ruller 2 net etter? Det er The Universe Wants It. Ja, universet vil gerne have... 14 skade. 14 skade. Og det er jo... He ultra dead og falder sammen. Du sådan nærmest stampede ham i ansigtet og klivede ham fra skallen og ned. Og vi er ude af combat. Dejligt.
Undskyld, Bjørn. Har du en healing potion eller sådan noget? Dem har jeg samlet op i fremtiden. Hvor lang tid kan du vente? Kan du vente et par år, så må du gerne få en healing potion. Godt. Må jeg bede om haflingerne? Jeg vil gerne lægge en hånd på hver af dem, Ja. og bede en lille bøn for dem. Ja. Med Kellemvor. Og så, Ja. så er der lidt ro. Døren drejer i den store modtagelseshal. Ja. Næsten hører nogle store nærmest lander og lette hele tiden. Hvor går man derind og finder ud af, hvor skal man hen? Alt efter, hvad man er og hvad man tror Det er på. en lufthavn. Nej, Sjælehavn. Nå, Sjælehavn. Sjæleplads. Ja, men I står i det her rum nu, og har egentlig kun den fjerde bunke sådan hernede i hjørnet, og kigge på. I kan også kigge i resten. Nu er I ret sikre på, at det, der måtte være vækket, ikke er vågen, og lagt til at sove igen. At det har ikke ændret noget på, hvor svært det er at se herinde, og hvor koldt det er? Nej. Okay. Som om deres tilstedeværelse har intet med den her magi, eller den her tilstand at gøre. Okay. Men altså, jeg tænker, at jeg gerne vil loot nu, hvor at jeg ikke bliver spist. Vil du loot de 3 gobliner? Ja, og så venter lige med den sidste punkt, til vi måske har tjekket, at der ikke er en gave derinde også. Godt. Jeg har en idé om, hvad vi finder i den fjerde. Tror du, det er noget til dingeling? En slange. Der er en slange i min støvle. Og nu sidder det i halsen af mig. Du finder 3 sølv i den ene, 5 sølv i den anden, og en lille bitte dagger i den tredje. Er det et light weapon? Det er en surprise. Nå, Wow, tag lige mit billede. Wow. Lille, Tak, Gud. Hvad? må jeg foreslå, at vi kalder den lille daggert for tordenkølling. Tordenkylling. Det kan vi godt sige. Fedt. Skulle jeg lige parentes. Tordenkylling. Hvor har du fundet på sådan et opfindsomt navn fra? Det har jeg ikke. Jeg har stjålet det fra Men in Black. Nå. Thunder chicken. Copyrighted. Godt. Ja. Det var Line. Nå, det var ikke bunkerne. Nej, det var Line. Nå, jamen så tjekker vi da bunkerne bagefter. Jeg spurgte dig, vil du kigge på haflingen, så sagde du ja. Nå, undskyld, jeg troede, du sagde bunker. Ja. Hvis så kigger vi bunker. Jamen, bunkerne. Den første bunke, hvis vi starter, der hvor du startede med at løfte, så finder du i bunkerne en masse snittet træ. Snittet nærmest nogle runde nogle, så de er klar til at blive bearbejdet yderligere. Det ligner nogle træklodser og stumper, som er klar til at komme ind i et værksted og skulle blive til noget. Den bunke over der, hvor Krat slog en hafling ihjel, der finder du dukketøj. Forskellige farver og arter med frynser og ikke frynser. Du finder andre sådan legetøjsgenstande. Mm-hmm. Den anden bunke, hvor der kommer en hafling op af, der finder du tusindvis af udskåret og malede øjne, som bare ligger i en kasse. Skal du have nogle af dem, Krat? Ja, også af dukketøjet. Jeg tror godt, man kunne ændre det, sådan det var et æren, der står på sådan en frynse skjorte. Og en frynsekrave. Ja. Og så nogle af de der øjne, der var sådan... Google Eyes. Ja. Som også jeg har rigtig mange af dem. Ja. Og så i den sidste begynder du sådan at lede om... I den, der finder du porcelæn. Okay. Porcelæns arme og ben, men også porcelæns tekop og ting og sager. Og så nede i bunden af, eller imellem 2 af de her kasser, Øj. hører du lige en lille klokke. Nu har vi 3. Se, jeg tror, det kommer til at have betydning senere, den der. Det tror jeg ikke. Ja. Jeg tror bare, det er helt tilfældigt. Jamen, jeg er sådan lidt konspirationsteoretisk. Og det er Bjørn eller Martin, der snakker der. Jeg tror, den sidste, den er rød. Nu siger jeg det bare. Jeg tror, der er 4. Godt. Måske. Jeg ved ikke. Vil I mere i varehuset?
Altså det, der ellers er derinde, kan man sige, udover det, det er jo råvarer til at producere forskellige ting. Der er også værktøj på vægene, men der er ikke sådan rigtig noget af større værdi. Det tænker jeg ikke. Skal vi ikke bare kontrollere det store hus, forhåbentlig er det varmere derinde? Jo, jeg synes ikke, der lige var noget andet, der er så spændende herinde. Nej, okay. Altså, vi kan stadigvæk godt tage Niel til det her. Jeg synes måske ikke, der er nogen grund til det. Okay. Altså, vi er nu bare med at brænde det hele ned. Det er selvfølgelig rigtigt. Og så går jeg hen, og så tager jeg en håndfuld af de der øjne, og så putter den i lommen. Hvad med dukketøjet? Ja, det bliver når vi kommer tilbage. Okay. Jeg kan ikke lige beslutte mig. Der er mange frynser, det er meget spændende. Mens jeg har været derinde, så der vender om og kigger mod døren, jeg kan se, at det begynder sådan at fyge ind med sne. Det ligger sådan 1 meter inde i sådan en meget lille bitte slope. Og jeg kan sådan mærke den kulden og blæsten og sneen og isen, der sådan nærmest angriber ind i rummet. Det er sådan ved at overtage. Og der udenfor, der begynder at blive ramt det her nærmest slag i ansigtet af en mobil, voldsom, aggressiv kulde. Ja, ind med os. Hen til porten. Prøver lige at skubbe. Jamen, porten er kæmpemæssigt stor. Helt enormt kæmpe. Og da du sådan tager et håndtag og skubber op, så går den egentlig op med et knirk. Ja. Og inde i rummet er der flere sådan olielamper, der er gået ud, men der er faktisk rigtig mange af dem, der stadigvæk brænder. Så der er sådan et dunkelt lys derinde, men man kan godt se sig omkring. De her ting, der er sat på overfladen her, det skal ses som samlebånd. Okay. Og nogle af samlebåndene, der ligger der sådan nogle nøgne, halssamlede, små dukkebørn. Det ligner næsten maltrakterede babyer. Og jeg viser jer lige et billede her. Kind of messed up. De er så fine. Krat. Og det er som om, at de er midt i at blive samlet. Kan vi sætte den herover? Er den bag os nu? Nej. Nå. Der var en mus. Og det gør sådan her. Og så... Oh my god. Det kan man ikke. Ja. Det er også lige meget. Det kan I se bagefter. Men Så har Bettina sat et billede ind. ja, i videoredigeringen. Det reagerer du lige. Men det er sådan, nogle af dem mangler arme, andre mangler øjne. De ligger bare sådan helt livløse og grå, dækket af støv og spindelsvæv. Nej. I ser i det ene hjørne af lokalet, det er faktisk især, når jeg kommer ind, det er jo de her samleborde, sådan arbejdsborde, som er forladt, og i en vis hast. Helt foran jer, heroppe, der ser I en trappe gå op til sådan en skybridge, ind til en anden stor dør, der har nogle, her ligner det sådan nogle hule cirkler på sig. Okay. Det er det, I kan se dernede, fra I står nede ved døren. Så I skal gå derop for at kigge det, hvis I vil se det mere. Lige et spørgsmål, inden vi gør så meget mere. Det hul, der er i bygningen derovre, er det reelt, eller er der en væg der? Der er en væg. Ja. Og der var samlebånd, noget på næste etage, og så var der det der samlebord. Samlebord, ja. Og så, hvis I står og kigger helt rundt, så ser I faktisk et lem, ikke et lem, der ligger med et lem i gulvet, der fører ned. Og det er den her side herover, hvor skorstenene udenfor de er. Okay. Jeg vil gerne lige understrege, at det er vigtigt at lære forskel på en og et lem. Jeg skal sige, det er en lem. Så længe man ikke får lemmet i ansigtet, så er det okay. Og det er lige meget, hvad for en af de to, der er. For den der i ansigtet vil også gå ondt. Så skal vi nedenunder først, eller ovenpå først? Fordi der er ikke noget, altså her det ligner, man lige kan undersøge. Man skal enten op eller ned. Der er rigtig meget at undersøge herinde. Okay. Jeg vil gerne hen og så lægge mit øre på lemmen. Lemmen, ja. For at høre, om jeg kan høre eventuelt noget, der næsten lyder som mit navn, men stadigvæk meget dyrisk.
Der var 2 etter, det var godt. Hvad slår du for lige nu? Jeg tænkte perception. Ja. For at lure, om der var noget. Så unaturlig 20. En dirty 20. Du hører dernede fra sådan... og det er som om, at det alt det for lang tid, du er der. Men hvis du er der mere end 30 sekunder i hvert fald, så kan du høre, at lyden den går sådan længere og længere væk. Okay. Som om og du kan høre, det er flere. Det er som om, det er en gruppe, der bevæger sig. Okay, der er i hvert fald nogle abiske halflings dernede. Og de virker som om, de også er meget i bevægelse. Så skal vi vente med at gå dernede? Er du sikker på det halflings? Nej, de lød som de andre. Okay. Og de lød som om, der var flere. Der er sådan en del. Ja. Min tanke er, hvis vi går rundt herop, så larmer vi. Det kunne være, det tiltrækker dem. Beklager. Nå, jeg tror det var in-game. Nej. Så det kunne være, man skulle surprise dem, og så håndtere dem først. Jeg tænkte også sådan, kan man bare lige åbne den der lem, og så bare lige sige piu-piu. Piu-piu? Eller piu, eller hvad du siger. Hvad laver du med gitaren? Altså, der er hele rummet her, og så er det lige præcis lemmen ned, og så er der trapperne op. Ja. Hvad er I til? Altså, der er ikke nogen af jer, der har en lille flaske af lampeolie, for eksempel? Nej. Okay. Du vil gerne sætte ild til ting. Det er bare, nogen mener jo, at det er en god løsning på mange ting. Men så skal vi sætte et eller andet over lemmen. Sådan at når så vi de kan bevæger åbne. os op, så kan de ikke komme op og sige... Ja. Det kan vi også godt. Jeg ser, der er en bogreol derovre. Det er der nemlig. Kan vi sådan tilte den, og så lægge den på? Må jeg foreslå, at du lige får styret din looting-lyst på den først, Okay. så du ikke går hen og begynder at stå oven på den, og lige pludselig så springer den i luften. Lille går og har lange fingre på bogreolen. Ja, så begynder bare at stå der. Nej, led efter døgnet. Også lige prøve sådan at hive bøgerne ud. Bare Nå, lige for sådan, at se, om der er sådan en trap. Nå, jeg siger bup. Så hvad gør du? Gå over og undersøge, om der er noget spændende på den der bogreol. Yes, giv mig en investigation. Ja, det får du lige om 2 sekunder. Nej, ikke stress. Nej. Skills. Elve. 11. Jamen, bøgerne, lægger du mærke til, det er egentlig mere eller mindre manualer i forhold til, hvad man samler en dukke, eller en stol, eller hvad man snitter en hest, eller en slæde, eller en vogn, eller et eller andet. Det er sådan manualer i forhold til, hvad man producerer. Jeg tror egentlig, jeg vil tage den der til dukker, og så give den til Krat. Tak. Ja, jamen du har en helt manual på, hvordan man bygger en dukke. Nice. Og det er det, du finder i reolen. Okay. Nå. Vil det? ja, lad os det. Ja, jeg hjælper også med at flytte reolen. Og så når reolen er landet ned oven på lemmen, så tager jeg en af mine flasker vin, og stiller sådan lidt på kanten. Så hvis de rykker med den, så vælter den. Ja. Må jeg bede om en strength fra jer alle? Ja. Du kan få den her, kan du? Det er ikke et saving throw. Er det ikke et saving? Det er ikke et save. Nå, okay. Så check. må du ikke få den. 21 for mig. Ja. Og du har gjort det med advantage? Fordi jeg tænker, at de andre hjælper måske. Så behøver vi ikke alle sammen at slå. Behøver du ikke alle sammen slå? Ja, du får i hvert fald min help action. Okay. Men jeg holder også på den 21. Ja. Jamen, I får løftet den over og lagt den ned, og det giver et lille blub. Ikke men klunk. Og I kan sådan høre det nedefra. Og det lyder, som om det er mange. Men det synes jeg siger for mange. Vi taler ikke 3 her, vi taler flere, der råber, skriger, knorer, gurler i munden på hinanden, der sådan begynder at løbe op og slå på det her lem. Altså, du kan sådan se, det hele hopper. Det her vin, det falder ret hurtigt ned, men der er ikke kraft nok til, at de kan få den op. Efter I har stået noget tid og kigget på den, så er det som om, det går i sig selv igen. Og så skal I høre den her.
forsvinde længere og længere væk. Det er super. Okay. Det er super. Det tror jeg, det var et godt move, faktisk. Hvis jeg lige skal klappe mig selv lidt på skulderen. Og så tænker jeg opad. Ja. Jamen, er der noget, der kunne umiddelbart se spændende ud, man kunne undersøge hernede, inden man går op? Ja, det hele. Fedt. Altså, der er et bord med nogle tønder på. Men går du sådan rundt og leder? Yeah. Altså bare lidt for dig selv og sådan noget? Ja, prøv sådan lige rundt at få mig et overblik. Om der er et eller andet, der lige fanger mit øje. Ja, det du lægger mærke til, det er, at når du sådan går rundt mellem arbejdsbordene og samlebåndene, så er det, at nogle steder, der er der sådan nogle lidt mørke pletter, for der er noget, der er sådan løbet ud. Andre steder, der ligger der stof, som er alt for mørkt i forhold til, hvad det burde være. Det ser ud til at være fugtigt, det ser ud til at være revet af folk, eller bidt af folk. Nogle steder finder du en arm ligger rådne, halvfrossen. Du finder flager af kød, eller bare knogle, som har bidmærker på sig. På bordene finder du forskellige ting, der er ved at blive lavet. Dukker, stole, nogle er ved at snitte nogle hestevogne. Og så kommer du over til bordet her, hvor inde bag tønderne, der kan du høre sådan en lille... Så skal du. Som den kalder. Uden jeg rører ved bordet? Ja. Som det kalder. That seems suspicious. Prøv at gå derhen, Bjørn. Ja, tak. Jeg går med. Jamen, jeg står jo derhen, ikke? Jo. Og det er som om, hvis I bliver stående ved døren og ser ham gå rundt, så hører I ikke klokken, før I så begynder at komme derover af. Og det er som om, jo tættere, i hvert fald du kommer lidt, jo mere ringer den også. Altså, jeg prøver bare at identificere, hvor klokken er henne, så jeg kan haps. Det er fra bordet, og inden fra tønderne er. Kan man sådan... Du putter hånden ind. Jeg kigger lige først. Ja. Du ser, at den er næsten proppet sådan ind og gemt. Altså, der er ikke noget andet, der er ikke noget, der har lyst til at æde mig, hvis jeg går derind. Nå, så tager jeg den bare. Finder en rød. Jeg sagde, den var rød. Kæft, jeg er god. Ja. Godt, så nu har vi 4. Kvæg, den har ringet, imens den har stået på et bord. Er det korrekt forstået? Den har lagt inde mellem tønderne. Så den har ikke hængt op, som hvor den naturligt kunne blæses rundt og komme til at ringe. Så den har ringet på en eller anden manér, der ikke er fysisk normal. Det kan vi godt kalde det. Ja. Kan du detect magic? Jamen, det var det, jeg ville til. Nå, undskyld. Jeg vidste ikke, at du kunne det også. Jamen, jeg vil gerne detect magic som ritual cast. Ja. Og du får lavet dine... Jeg skulle bare lige sikre mig, at det ikke var, fordi den hang i luften og svingede rundt, eller sådan noget. Fordi så kunne jeg fælde ham på det bagefter. Alle klokkerne, du fornemmer, også dem for det, er magiske. Ja. Hvilken skole? For helvede. Er det divination? Er det conjuration? Transmutation. Ja. Det er bare en halfling. Right. Congratulations. It's a celebration. Den har jeg tror så godt, han er på. Come on. Det er et spørgsmål. Jeg vil nok sige, det er primært evocation. So magic that manipulates raw energy and elemental forces to create powerful effects. Okay. Exciting. Det ved jeg ikke 100% hvad det betyder. At de kan fremkalde ting ud af... Er det kraft? Eller i hvert fald have en kraft, som har en fysisk property. Altså, du sagde evocation? Ja. Nej, det er også der, hvor mange sådan noget kraftfulde skadespil, så sådan nogle ting kommer fra. Det er, som Friis læste op, manipulering af magi på en... Hvad var det, det var det, jeg så virkelig har prøvet ikke at sige. Og det gjorde du, mens du så på mig?
Og du er grøn i forvejen. En grøn stråle lige i ansigtet, det er okay. Du har også en kontrolpejl. Det er det med vilje. Ja, det tænker jeg nok. Godt. Så, I står nede ved bordet med tynderne. Ja. Der er fundet en ny klokke, og du ved, hvilken skole det er fra. Ja. Ja. Gymnasiet. Så er der lemmen ned. Lemmen. Og trappen op. Jeg lige pointerer før, der omtalte du også det lem. Ja, lem med. Det lyder også Ja, men så lemmet bliver også til den forkerte form for lem. That's funny. Ellers så er det den lem. Det er en indse. Jeg er også ligeglad. Det er sjovt. Jeg synes bare, det er ret vigtigt. Ja. Og differentiere mellem lemmet og lemmen. Og lemon. Lemon. Ja, lad os gå op. Ja. Op ad trappen. Op til døren. Ja. I det, I nærmer sådan døren, der begynder de her, der er sådan nogle huller i døren, i sådan nærmest sekvenser. Og I ser, at de fleste af dem lyser op i en gul og rød, orange, grøn farve. Wow. Men der er stadigvæk 2 af de her glasorbs, som bare er matte. Og hvor mange? Er der kun én gul, én grøn, én orange og én rød? Nej. Der er flere? Ja. Okay. Nå. Så vi mangler muligvis at finde en klokke. Der er i hvert fald 2 orbs, der ikke lyser. Ja. Så der er 2 klokker. Eller en, der lyser 2 Nå, op. ja, fordi der var 2. Der var mere end en af hver farve. Det kan jo godt være. Så der er nok en klokke nede i lemmen. Der er klokkelemmet. Det er helt sikkert. Klokkeværket. Den var svær. Good boy til mig selv. Så altså, vi står deroppe nu. Ja. Og der er 4 ud af 6, der lyser op. Yes, og hvis du prøver at tage i døren, så er den urokkelig lås. Super, tak. Det var det, jeg skulle frem til. Så... Vi skal ned i lemmen. Okay. Yes. Men man kunne jo, jeg kunne jo stille mig som sådan en, hvis nu kan man stå heroppe og så sådan skyde ned i lemmen. Nej, du kan ikke stå op skyden i lemmet. Lemmen. Okay. For så kunne jeg også stille mig klar til bare at plukke, når der kom nogen. Ja, I er ret sikre på, at det er mange. Jamen, vi skal have den Som sidste klokke. i mange. Okay. Det virker som om, han ikke vil have stille eller andet. Men altså, Nej, nu nej, er det der er også ikke, sådan jeg et siger. hulrum derunder. Hvad er der derinde? Derunder. Mm. Det er igen bare hylder af opbevaring. Okay. Okay, men Det du går over, det første du ser, hvis du kigger sådan, det er sådan, det dukker, der bare sidder. Okay, jeg går bare væk derfra igen. Helt blege, uden tøj. hvis det er fordi, vi gerne vil have en slagplan for at åbne lemmen, og lade dem komme ud til os, og du vil gerne stå og skyde lidt, og du gør dit hejs, og jeg vil også gerne gøre noget, så kan vi jo godt sætte et eller andet op, hvor vi prøver at få dem til at komme mod os på en bestemt måde. Det er bare, hvor kan der lige ellers være en klokke henne? For jeg føler, vi har undersøgt de andre steder, ikke? Jo. Fordi vi fandt en ude i stallen, vi fandt en ude ved træet, og vi fandt en i det der lagerrum. Og så har vi fundet en herinde. Og nu er det ikke sådan noget med, at den bare tilfældigvis var ovenpå, og vi bare ikke så Jeg tror, den. den er tilbage i Arnsted. Vi skal finde en tilfældig handelsmand, der har den. Nå, shit. Nej, min pointe er, hvis vi rykker sådan en bænke over, sådan og laver en tunnel, de nærmeste bliver fuldt ned af, så kan du stå på afstand og skyde. Jeg kan kaste noget magi i midten, der gør, at det er svært for dem at komme frem, og så kan Krat være der. Ja, så jeg er ikke imod planen. Har du en anden plan? Nej, det er derfor, jeg ikke er imod her. Altså, da vi var ovenpå, vi så ikke, der bare lige stod bare lige en random klokke deroppe, vel? Nej. Når vi er deroppe, må jeg låne den grønne klokke, for eksempel? Så vil jeg gerne lige prøve, mens jeg kigger, og give den lige 2. Ja. Du ser de her grønne orb for sådan en pulsering af energi. Okay. Hvad nu, hvis vi lige prøver at aktivere dem alle sammen, og så bliver det bare til sådan en farve i den sidste? De gule og den grønne lyser. Hvis du ringer en gang med dem, så er det en orb, der ringer. Så gør vi Men der er stadigvæk 2, der
ingen farve har. Okay, så det er ikke, fordi den sådan bliver mixet til noget. Hvad hvis man tager alle 4 ringer på én gang? Så lyser en orb af hver farve. Okay, så er der stadig 2, der ikke lyser op. Ja. Modtaget. Skal vi gå? For dem. Lemon. Yeah. Gå til lemmen. Ja, jeg har ikke lige nogen bedre idé. Jeg kan ikke lige se, hvor der ellers skulle være en klokke. Altså, så længe vi er klar på at lukke lemmen, lige så snart... Du kan stille dig bag lemmen, og så være klar til at lukke i. Ja, så kan vi lade lidt af dem komme ud af gangen. Vi kan stille, hvis vi hejser bogreolen op, så du kan skubbe den forover. Ja. Ned på lemmen. Det kan vi godt. Det er lige for, jeg burde få et good boy card, bare for at tænke smart. Nej, det er det bare minimum. Ja. Men det er der ingen, der gør den her gruppe, udover mig. Hvorfor er det? Hun fangede den som den eneste. Nej, jeg forstod den da også, den var bare dårlig. Men du fik det ikke. Double loot reward. Så var der det. Nice. Er der flere ting, du kan vælge, men du næste mig, den du synes, var mest spændende? Selvfølgelig, det er det, der står først. Kan du bringe Der står, a fortuitous circumstance, this may manifest itself in many ways, including, but not limited to, double the loot reward, finding a door chest unlocked, coming across a broken trap, bumping into someone you were looking for, or any matter of lucky happenstance that helps you during your adventure. Ved vi, ud fra da de stod og skubbede på, hvilken vej lemmen med luppen? Op mod døren, eller op mod benen hedder det. Altså, vægen den vej. Yes. Ja. Og Bjørn, da vi fandt den klokke herinde, gjorde du noget bestemt? For den ringede er der. Nej, jeg gik forbi. Okay. Kan man, hvis nu man lægger øret ned til lemmen, kan man høre, at der er noget klokke, der larmer dernede? Du kan prøve. Du kan op mod lemmet, og Lemmen! der er ikke noget... Og lytter efter klokker ned i lemmen. Ja, der er ikke noget, der ringer. At man kan høre. Det du kan høre, det er, at det der... Det er virker til at være et godt stykke væk. Okay, godt stykke væk nu. Ja, men hvis vi bare larmer lidt, så må det ikke de komme. Men, hvis du står der... Det var det, jeg fik at vide, jeg ikke måtte. Men du kan ikke skyde ned i dem, men når de kommer op, kan du nok godt skyde dem overfra. Og hvis Krat sætter sig bag lemmen med en bogreol, Ikke bag ved det, men... og hvis jeg stiller mig på trappen, så kan jeg kaste noget magi på jorden, der gør, at når de kommer op, så gør det afs, og har svært ved at komme ind til os. Ja. Ja, Det er perfekt. Lad os prøve det. er det en plan? Ja. Og plan B, det er så lille til lortet. Og du, hvis der kommer for mange af dem der op, så prøver at klappe lemmen i. Ja, jeg tænker lige så snart I siger, eller jeg føler, der er for mange, så lukker vi. Yep. Ja, aftale. Jeg står klar med min shotbog. Kan de der arbejdsbord der flyttes? Ja, men de er meget tunge. Nå. Skal vi satse på, at de altså sulten på Lille og mig? Altså, de går på en af os jo. Ja, det tænker jeg. Åbner vi for lemmen? Men det tænker jeg. I åbner op. Jo. Hvem kigger ned? Det gør jeg, for I andre er klar. Det du ser, det er, at du ser en trappe, som faktisk næsten er på længde med hele rummet her, som går den vej. Når du står og kigger ned, så kan du faktisk se, at der er 3 store ovne. 2 sekunder. Oh my god. Må ikke lige tage her. I ser 3 store ovne herover, og hver ovn bliver fodret af nogle bæltebord, eller hvad det hedder, samlebånd, og ellers i rummet er der, kan man sige, rækker af store kasser af brændsel af en hel masse, og I kan se, eller den der kigger kan se, at lige nu, der går der en stor horde af de her halflings rundt herover. Og det er for mange. Okay. Det man ser, når man kigger ned, det er i de her rækker, og er der rækker af reoler og kasser og tønder og stikker, hvad det er,
at der faktisk er nogle gemmesteder. Nogle steder, man kan løbe ind og gemme sig, hvis man har mulighed for det. Det I også ser, er en sådan stor, helt enormt stort metalbeholder er væltet ned over den midterste samlebånd her, og fodrer noget blåt støv, glinterne støv, ind i ovnen. Og I kan bare se, hvordan det her ild er gået fra at være orange til at være fuldstændig isende blå. Okay. Og ovenover, hvor man putter brændsel ind, hænger der den sidste blå klokke. Så det lyder som om, man skal være lidt sneaky, og det kan jeg godt mærke, det måske falder på min kappe. Hvis man skal løbe ned og så hugge den der lampe, havde jeg sagt, klokke. Ja, jeg vil sige, der er den ene undtagelse, det kommer an på, om DM vil acceptere det, men jeg blev udtvinget kat i et afsnit. Og en rotte. Det er rigtigt. Ja, vi skal snakke om det der bjørne her i start, fordi det var jo planen, men... Jamen, vi kan godt snakke om det her, den her session med Bjørn. Den her ene session med Bjørn. Som kun bliver en bjørn. Det tænker vi holder os til, fordi du er en bjørn her. Ja, du vil ikke have, jeg bliver sådan, det kan jeg godt med. Jeg vil lige tage dem her. Sådan der. Så, det er det, man ser, når man kigger ned, og de går sådan rundt. Ikke? Sådan, de giver næsten genlyd i, hvordan de sådan skraber. Jamen skraber. Nogle halter deres ben af sted, og nogle af dem mangler også lemmer. Er der... Ligner der et system i, hvordan de går? Nej, det er sådan meget tilfældigt. Ja, okay. Det er typisk. Altså, jeg er ok til at snige mig, men jeg tror, du er bedre lidt. Altså, der er ikke nogen af jer, der har nogle invisibility potions eller spells, eller noget, der gør, at jeg er bedre til at være sneaky. Fordi jo, jeg er rimelig god, Havde men... man bare en circumstance, der havde været god. Fortuitous circumstance. Ja. Hvis på et tidspunkt selvfølgelig fik brug for den, det er klart. Jamen, jeg er jo selvfølgelig buffed, I guess, med mine ting. Altså, jeg kan hjælpe dig, hvis du bliver opdaget. Par råb. Hallo! Ja. Jeg har også en masse magi, der kan hjælpe i det tilfælde, men nej, jeg kan ikke rigtig hjælpe dig med at være Altså, jeg har jo, ja. sneaky. Okay, men jeg har jo selvfølgelig min fortuitous circumstance, og jeg har også min advantage on a saving throw, så måske er jeg godt nok dækket ind, faktisk. Og så hvis du kan hjælpe mig, hvis jeg bliver opdaget. Ja, og nødsituationen er så, hvis du kommer tilbage op, altså jeg kan godt prøve at gøre noget dernede, men så lukker vi lemmen i igen, Ja. når du kommer op. Ja. Jeg kan selvfølgelig ikke lov, hvad Krat gør, men det er min tanke, at du kommer op først. Ja, enig. Okay, er det det, vi prøver så? Det tror jeg. Fint. Så I står og kigger ned i kælderen her, og ser de her 3 ovne, hvor den midterste skorsten bliver fodret af det her blå pulver, og skaber nogle massive blå kolde flammer. Og den her gruppe hårde af halflings er nået herover til. Så hvem gør hvad? Jamen, jeg tænker, at jeg skal prøve også... Hvor langt var der hen til første sted, man kunne gemme sig? Du snakker om, der var nogle forskellige steder, man kunne Der er nogle gemme forskellige sig. steder, man kan gemme sig hele vejen over, og det er egentlig ikke fordi, at det er... Der er ikke så langt imellem dem, kan man sige. Men der er nogle forskellige områder, kan man sige. Der er nogle... Ved hver reol er der i hvert fald flere steder. Okay. Både en bag ved reolen, men også i kasser, i tønder. Okay, så der er rig mulighed for der er at meget gemme sig. mulighed for at gemme sig. Hvis... Så det er mere sådan noget, hvis de vender sig, og jeg så siger, nu vil jeg gerne gemme mig, så er der ikke god mulighed for det. Og ikke sådan, du skal nå, det ved jeg ikke, 10 fod ind, før du kan gøre det agtigt. Okay. Jamen, så begynder jeg at snige mig ned, I guess. Måden, jeg tænker, at vi gør det på, det er, at jeg kører nogle terninger her, i forhold til, hvor langt de er bag dig. Men også i forhold til, hvor hurtigt de potentielt kan komme til at se dig. Ja. Ja. Jeg vil gerne lige en enkelt ting, inden du hopper ned. Skal vi aftale et eller andet med, at hvis det ser ud som om, de er ved at tage dig, eller på vej efter dig, at så laver vi en eller anden form for lækker larm, så de kommer efter os i stedet for, og så lukker vi. Altså, ja, hvis du tænker, hvis de er på vej mod mig, Ja. så er der jo noget lige der, som de kan spise. Så ved jeg ikke, om de tænker, vi skal gå efter lyden i stedet for noget, der er lige foran mig, som vi kan spise.
Ja. Jeg ved ikke, om de har intelligens nok til det. Det tror jeg ikke. Nej, jeg ved heller ikke, hvad for en form for lækker lyd, jeg skulle lave. Kan du sige som en stor banan? Du siger ikke noget. Jeg vil sige, for hver Har du hørt bananen der? Ja. for hver tern på brættet, man går, ruller jeg en terning. Ja. Som et perception check, for eksempel. Nej, ikke som sådan, men det er i forhold til, hvordan den her hårde, den kommer tættere på dig. Okay. Ja. Og din natural perception er? Pishøj. Jeg prøver at vente. 23. Minimum. Stop. 400, super. Du ved, hvad det er hele tiden. Passive perception, sagde du? 18. Okay. 18, ja. Jeg har hørt, når sådan over 21, kan du passivt se folks børnetraumer. Så kan jeg se min egen. Nej. Det er insight. Okay. Jeg har også en passive insight. Ja. Nå. Godt. Så hvad vil du gerne hen til først? Jamen, du siger, klokken er herovre, ikke også? Klokken er på den Den her, hænger på den der. hvor der er en stor, kan man sige, form for tynde, der er væltet ned over båndet. Ude i den her tynde, der vælter det her blå-hvide pulver. Okay. Og der var reoler og kasser og sådan noget på den væg, der er derovre. Ja, og Mellem. Også yes. imellem. Ja. Så jeg tænker, lige så stille vil jeg gå sådan. Så jeg laver ligesom en bane, sådan et L. Ja, kan vi få dig derop? Jeg er her. Så vi starter heroppe. Du må godt sætte dig på den første, den er gratis. Den er gratis. Godt. Og hvor mange vil du gå? For ideen her er, at du skal, før jeg rammer under 5 på terningen, skal have noget at gemme dig. Før du rammer under 5? Ja. Og du ved ikke, hvilken terning jeg har, og du ved ikke, hvilken terning jeg slår med. Nej. Og det er den der, det er det samme, du kan ikke se hården, du kan høre den. Ja. Det er de 4 hver gang. Jamen lad os sige, jamen det ved jeg det jo ikke. Altså, du siger, der er mulighed for at gemme sig på nærmest alle felterne, eller hvad? Mm. Lad os bare starte med 2 felter. 2. Så. Og vi er enige om, det er ikke fordi, du har en værdi, hvor du tager det, du ruller og trækker fra. Det er, hvis du ruller under 5. Nej, det er en samlet værdi af en terning, og så ruller jeg en D4 per firkant, og hvis den kommer under 5, så bliver hun opdaget af Nu hvor jeg er gået så langt, kan jeg så høre noget i forhold til, hvor de er i forhold til mig? Ja, de er på vej op af bagvægen. Den her retning. Okay, jeg tænker, vi går et skridt længere frem. Ja. Er de tæt på mig? Altså sådan, vil jeg kunne se dem lige om lidt? Er det det, jeg vil kunne vurdere ud fra lyden? Giv mig en insight på lyden. Om du kan regne den ud. Insight på Ja, lyden. kan du regne lyden ud? Er det ikke en perception? Jo, det er vi også. Okay, godt nok. Men det er om, hun ser dem. Måske insight eller perception? Insightet. Det er en meget stor forskel på mental. Giv mig et godt lyttetjek i hvert fald. Og så er det lige godt, hvad du kender. 15. 15. Du kan høre, de er måske på den anden side af samlebåndet hernede. Okay, så jeg vil vurdere, at de så kan se mig lige om lidt. Lige om snart i hvert fald. Så jeg tænker, jeg siger haps, og så gemmer jeg mig. Du gemmer dig. Er det lyden for at gemme sig? Ja. Haps. Ja. Det er lidt for mange lydeffekter, det har jeg bare aldrig lagt mærke til. Giv mig en D10. Ja, skal jeg få den rigtige terning. Du kan høre nu, Bjørn. Og der kom det, et du haps. slår, det tilføjer af den terning, jeg så løbende God, minuser den er fra. Hvis du slår 10, er det mega fedt. Hvis du slår lavere, er det mega fedt. Det er jo mega Nej, ufedt. det er 10. Hvad? Er det? Ja, Nej, det er det er 0 og nul, på også? det er 10. 0 og 10. Ja, for det var 1, du ramte, var det ikke? det var en etter. Okay. Ja, det Så det er mega ufedt. Ja. Men lige, jeg ved ikke, om det er værd at bruge den der endnu. Bliver jeg opdaget, tror jeg. Frisen rystede på Altså, vi hovedet. kan ikke snakke sammen lige nu, så det... Det, der sker, det er, at du får dig gemt, Ja, det er så hvor godt, og jeg glemte. du ser den her mængde af hårde af halflings gå forbi dig. Og det tager faktisk relativt lang tid.
Altså, jeg tror, alt over 30 sekunder er lang tid, når man sidder og gemmer sig i en tønde, og er ret sikker på, at hvis de der får fat i dig, så har man splittet til atomer. Ja. Så det går nogle minutter, og så kan du høre, at de går forbi dig. Du kan også godt mærke, at nu kommer der at ramme tønden, men det sker ikke yderligere. Og så kan du høre, at de er herover et sted, under trappen. Det var det, jeg nok slog for. Okay. Ja. Ja. Og det vil sige, at jeg kan så regne ud, at hvis jeg hopper ud nu, så kan de godt se mig. Nej, de er... Så er de jo kigger under måske lige trappen, op. men de er jo lige ved siden af mig så. Nej, altså under trappen går og er på hele langsiden. Nå, sådan, Det så er et de er sådan ret noget. højt rum. Her et eller andet sted. Lige præcis. Okay. De er på vej ned, der er den side af det lille... Det var fordi, mit hoved var sådan lige ved trappen der, ved siden af mig. Nej, de er over i den side af, Okay, af så fabrikken. prøver jeg at komme ud af mit gemmested, og så lige gå 2 felter. 2 felter. Godt. Lydmæssigt, hvor er vi henne? Er de sådan på vej tilbage til mig? De er tæt på. Jeg gemmer mig så Du igen. gemmer dig. Giv mig en D10. Spørgsmål, om man skal bruge en anden. Jeg tror, jeg bruger en anden næste gang, det var en etter mere. Det er hard mode. Ja. Ja. Jamen, igen går de den her vej forbi dig. Og går ned langs her. Og de går ned til ovnen og har ryggen til dig. Det er typisk. Og du har et snit til at gøre noget nu. Altså til at løbe et sted hen, hvis du har lyst til det. Et sted hen, altså længere fremad, eller hvad tænker du? Ja, eller et andet sted hen, end der, hvor du gemmer dig lige nu. Altså nu tænker jeg, at jeg har det her rigtig fint kort med at fortuitive circumstance. Ja. Så det vil jeg egentlig gerne bruge på at finde det mest optimale gemmested så tæt på. Altså sådan, jeg kom uden at ramme ind i nogen, så jeg kan så Og uden at blive set. hurtigt få fat i klokken, som en af mine Du næste er moves. ret sikker på, at du skal blive lige præcis, hvor du er. Okay, men så bliver jeg, hvor jeg er. Og du får den. Og så slår du de 10'er, nu du brugt den her også. Og jeg tænker, jeg tager en anden terning nu. Nu har den forrådt mig. 10. 9! Oh. Ved du hvad, den accepterer vi også. Ja, ikke også? Ja. Det er sådan noget at gøre med, hvor langt fremme de er. Eller sådan et eller andet. Tror du ikke? Måske. Det tror jeg. Jeg overvejede, om det var, hvor på det politiske spektrum de tog. Og igen går de forbi dig, ned langs her. Den tredje Ja. her, de kommer sådan vender om og går den her vej. Og de er et godt stykke nede nu, vurderer du. Okay. Så hvor mange... Ja, den er helt over på væggen, ikke Den også? er helt over ved væggen, ja. Så vi tager bare... 2 igen. Vi tager den forsigtige rute og tager lidt af gangen. Yep. Er de stadigvæk langt væk? De er stadigvæk et godt stykke væk. Tager en mere. Og du kan godt høre, de er på vej tilbage, men de har et stykke vej, før de er hos dig. Okay, så vi tager en til. Nu gambler vi. Jamen, du kan høre, de er sådan på vej op herover nu. Okay, så det vil sige, de De er er hos næsten mig. parallelt ved dig, så der er måske ikke for meget til de herover, men du vil godt kunne nå videre. Løb. Vi vil godt kunne nå videre. Så vi tager en mere. Du sådan kan høre deres fødder sådan komme rundt om hjørnet. Okay, jeg gemmer. Du gemmer dig. Ja. Yes. Du er over halvvejs. Jeg skal bare tilbage Derhen. igen også. Ja, det er rigtigt. 4. Godt. De fortsætter sådan nedad mod trappen og drejer ned på den anden side af samlebåndet. Ja, så det er et godt stykke væk, eller hvad? Det er ikke et godt stykke væk, Eller men, det er, men det er sådan, det er længere væk, end det var til start. det er længere væk, end det var til at starte med, og du på den måde også er, kan man sige, hvis du holder dig lav, vil du godt kunne gætte, du kunne komme et stykke, men du er lidt i tvivl om, hvor langt du kunne komme. Okay, så vi prøver bare lige at tage start. 1. Det lyder som det 4. Du, jeg kan sige, du sådan begynder at se noget bevægelse komme den her vej forbi båndet og prøver at rejse op mod dig. Okay, jeg gemmer mig. Du gemmer dig. Du ruller ind under båndet og ligger og gemmer dig. Og du kan sådan se båndet sådan kører hele tiden. Og det her grønne, eller blå, pulver, sådan får du lidt stød af, det er iskoldt. Iskoldt, men det, og på en måde, det er sådan næsten ætser. Så koldt er det på din hud. Mm-hmm. Slå det 10. 6.
de når forbi, og kan man sige, efter et godt stykke tid, så hører du sådan herover er måske lidt på vej ned samme retning, som du er. Okay. Altså, kan man sådan army crawl under den der... Nej, desværre ikke, fordi okay. kan man sige cirka, du kan lige ligge der, hvis du kun kryber helt sammen. Okay. Men sådan, der er sådan sektioner, hvor der er nogle motor, der kører rundt. Nu tænker du, Så hvis du bliver kommer bare ind i mast. dem, så siger det... Ja, okay. Det Og er så ordentligt. tror jeg ikke, armen har det så godt. Det er fint. Vi prøver lige at gå lidt videre. Hvor mange? 7. 2. Okay. Ja. Du begynder at kunne høre den her slæben bag dig, og den her gulen og knoren. Tæt på mig bag mig, eller? Nej, men de kommer snart rundt om det hjørne, hvor der er en gang. Oh my god, okay. Vi gemmer os igen. I gemmer jer igen. Du har det her. Nej, det var nitter. Godt. Jamen, Det er oppe bakke, det her. de kommer ned forbi dig, eller faktisk lige ved siden af dig, og der er en, der vælter. Og du har kun en mulighed, det er at rulle ud på den anden side. Okay, jamen, det må jeg vel gøre så. Ja.